Okay, her kan du lige se isvandet. 17 minusgrader. Vi regner os frem til minus temperatur. Sæt dig tilbage. Og ikke ryste kamera, så starter vi tiden. Nu. Okay, nu vil jeg så stikke mine hænder ned i isvand. Det er koldt, kan jeg mærke. Ja, og jeg skal se, hvor lang tid jeg kan holde den. I forhold til OB, som vi så før. Det er rigtig koldt. Ja. Skal vi prøve? Ja. Tiden starter nu. Det er så et forsøg, vi er ved at lave med Christian, der har været den heldige. Der skal fingrene ned i det her isvand, som er minus... Ja, jeg ved ikke præcis, men det er i hvert fald rigtig koldt, har vi regnet frem til jer, kan vi mærke. OB vil så tage tid herovre imens. OB's tid var 1 minut og 24 sekunder, min tid var 1 minut og 34 sekunder. Og så skal vi så se, hvad Christian kan. Christian, du begynder bare.